Som nogle af jer nok ved, så har jeg en kæreste, der hedder Rita. Og hun er den her smukke, smukke skønhed, som faktisk ikke engang bruger makeup. Hun er bare ren, naturlig smuk. Tak, Morten. Og du har nogle andre gode ting. Og i dag har Rita fødselsdag, og... Det er vildt, at man ikke kan se, at jeg bliver ældre. Og... Alt skal handle om mig i dag. Hvad sker der? Ej, Morten, er du stået op for at synge fødselsdagssang for mig og lave morgenmad til mig? Ja. Så syng! I dag er det Ritas fødselsdag. Hurra, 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 hurra. Hun sikrer sig en gave. Morten, jeg tror ikke, du har tid til at synge for mig mere. For du skulle jo ud og lave bacon, scramble egg, pølser og rundstykker med ost til mig. Rita, kan du spise så meget? Hvad er det for et dumt spørgsmål? Det ved jeg da ikke. Dagen starter jo ud med, at Morten han er så sød at lave morgenmad til mig, imens jeg venter på alle mine gaver. Gave. Nu ikke have for store forventninger, Rita. Du ved jo, at jeg ikke har mange penge. Bare rolig, Morten. Så længe det er Gucci og ikke kopier. Jeg laver jo en kæmpe portion morgenmad til Rita med alt Ritas yndlingsmad. Og det var virkelig sødt af dig, Morten. Jeg er sikker på, at du vil have gjort det samme. Så er der morgenmad på sengen og det hele, prinsesse. Ej, tak, Morten. Puha. Jeg har faktisk mere lyst til noget yoghurt. Morten. Har du bestilt noget så stort og dyrt, at du blev nødt til at få flyttemænd til at komme med det? Jeg bliver jo mega overrasket over, at det ringer på døren. Jeg tænker bare sådan, oh my god, hvad hvis det sådan er en kæmpe statue lavet af guld? Eller sådan et kæmpe mikroskop? Eller et 70-tommer fjernsyn? Ja, tænk hvis det var. Hey girl, ew. Så var det bare mine to ikke-veninder. Morten, ikke luk dem ind. Jeg hader dem. Hvad laver I her? Kan I ikke komme en anden dag? Men vi har taget gaver med. Luk dem ind, Morten! Jamen, velkommen til. Hej, bedste venner! Os tre, girl. For altid. De tre musketerer. Trækløveren. Nå, men skal jeg ikke lige tage imod jeres gave? Vil du ikke have min først? Okay, jeg har en idé. Lad os starte med den billigste gave. Altså, vores gave har kostet 5.000. Ej, okay. Jeg troede, jeres far var rig. Okay, bare start med min, Rita. Jeg var mega spændt på, hvad jeg skulle få i gave. For jeg havde kun ønsket mig dyre ting. Og min gode gave, som jeg selv synes, det er, havde jeg brugt rigtig lang tid på at finde. Og jeg håber snart, at du finder den. Morten, hvad er det for et mærke? Altså, det ved jeg ikke. Jeg synes bare, den var pæn. Morten, jeg tror aldrig, jeg har set noget så intetsigende. Tænk at give noget, der ikke har noget navn. Selv min onde bukser har navn. Nå, lad mig se jeres gave. Oh my god! Justin Bieber-billetter! Ja, og det er VIP og med et backstage-møde med Justin. Oh my god, han er bare så lækker! Han har bare alt. Penge, en lækker krop. Penge. Girl, med de der billetter kommer du til at røre hans krop. Jeg føler mig bare så elsket af jer, piger. I betyder alt for mig. Men Rita... Tasken har jo masser af plads og masser af lommer, som du jo elsker. Oh my god, snakker han stadig om den der taske? En så ligegyldig ting. Morten, den der taske uden navn kan jeg ikke lide.
Jeg vil hellere gå med en pose. Men... Der er ikke noget men. Jeg kan ikke engang lide farven. Det minder mig om noget, der hører hjemme i toilettet. Kom, girl. Lad os få dig væk fra ham der og hans intet sine taske. Jeg håber, han smider trøjen. Ellers så hiver jeg den bare af ham. Eva, husk, det er min fødselsdag. Og nu har jeg været nede og byttet tasken til det her AME-bælte. Det var ikke så svært. Jeg skulle bare lægge lidt ekstra penge til. Og sælge mit fjernsyn. Og bære bare. Oh my god, Morten, jeg har haft den vildeste aften. Jeg har slikket Justin på hans mave. Og hvad er det for et grimt bælte? Det er et bælte til dig, som... Du har trukket op fra toilettet, eller hvad? Det har kostet over 5.000. Hvem bruger 5.000 kroner på et bælte? Morten, man kan få lov til at slikke Justins mave for de penge. Oh my god, du er så ukreativ. Okay. Okay. Hvad skete der lige her? Det er der ingen, der ved. Hvad var det her? Velkommen til min YouTube-kanal. Den her sketch, den var godt nok lidt mærkelig at lave, også fordi der var nogle effekter undervejs, som jeg synes var sådan lidt... virkelig dårligt. Lad mig bare være ærlig. Virkelig dårligt. Jeg håber ikke, I lagde mærke til de her totalt dårlige effekter, jeg lavede undervejs i den her video. Blandt andet i starten af videoen, så havde jeg en pude. Det drillede lidt med den her pude her med effekterne her. Så jeg valgte sgu bare at male over sådan rigtig paint-agtigt. Ja, og hvis man zoomer ind på det, ja, så har du sgu... ja, welcome til YouTube. Det her, vi laver hjemmelavet content og... lave paint-tegninger. Senere i videoen, så magter jeg ikke at tage mit fjernsyn væk. Jeg magter det simpelthen ikke. Så jeg vælger også bare at paint-tegne over. Velkommen til YouTube her. Vi er mega kreative og går sygt meget op i alle detaljer. Der var en effekt, jeg lavede. Jeg ved ikke, hvorfor vi snakker så meget om effekter i den her video. Folk er ligeglade med den. Jeg synes, det var fedt, det jeg lavede der med de der piger, der går ud af døren. Der er sådan, er der tre piger, eller er det bare en fyr med peruk? Så var der lige en ting i baggrunden, der ødelagde det hele, så... Velkommen til YouTube. Men tak fordi du så med i den her video. Vil du se nogle flere sketches? Smid et like. Hvad skal der ske i den næste sketch? Skriv i kommentaren. Og husk at følge min gamingkanal, der er link i bio. Og har jeg mere? Altså noget? Jo, Instagram, det har jeg selvfølgelig også. Nu kan jeg ikke holde på jer mere. Farvel, ha' det godt. Hej hej. Lad os nyde vores kolde, klamme, våde pølse, imens vi nyder lyden af uvejr, der kan slå os ihjel. Vi burde jo næsten sende et postkort til Hawaii og fortælle, hvor godt vi har det.